Hej, jeg vil rigtig gerne have en af jer ind på min server. Jeg er ikke rigtig kommet ret langt på den. Det er en survival server. Så der vil jeg rigtig gerne have med ind. Og mit Hamachi-navn, det er Markus med stort M og ikke noget mellemrum. Og min kode, det er 1234. Og mit Hamachi kode navn, det er serverens adresse. Jeg er helt oppe at køre. Serverens adresse er 5.150.242.27. Så jeg vil rigtig gerne have jer med ind, og hvis I godt kan det, så skriver I bare noget i kommentarboksen på jeres video. Så ja, hej hej.